Så kommer Bonen. Ja, kan han ikke mere nu? Allerede fuld gas fra Tom Bonen. Måske det afgørende ryg. Ja, det er slut. 4,5 kilometer til stregen. Standard går ikke med. Og så er det forbi. Hvor er det stærkt. Ja, han lukker hullet. Okay. Så kommer Terpstra jo selvfølgelig farne. Det kunne han ikke. Det kan godt knække en mand som Tom Bonen. Ja, og prøv så at se Terpstra. Bum. Ja, fuldstændig forudsigeligt. Van den Berg rykker med. Der blev Terpstra sur. Hvorfor kørte han med der, Van den Berg? Han skal jo køre kontra på den næste, ikke? Kan man sige. Og stopper oven i købet. Stopper igen, Terpstra. Det er mærkeligt, det der. 3 kilometer, og de er ikke kommet af med Standard. Han har altså ikke tænkt sig at bare give op, Standard. Jeg siger, han vinder. Så kører han selv. Så angriber han selv. Ian Standard. Ja. Det kan han ikke lukke. Det er Van den Berg, der skal lukke. Hvis han gør det der færdigt, så tager jeg hatten af. Bonen kæmper for at holde sin sejrschance i live. Men det bliver ikke nemmere. Ja, Standard holder kæden rigtig stram nu. Kigger sig, orienterer sig selvfølgelig også efter Bonen. Ja, han sidder bare... Nu kører han med det, han kan, for at have noget at tilbage at køre med i spurten, ikke? Altså. De må gå se i målstregen lige om lidt. Jamen, der er stadig langt hjem. Terpstra sidder lunt der, det må man så sige. Med overblikket. Kommer ikke rigtig tættere på Bonen. Så har vi spurten indledt. Terpstra lidt op at stå. Går foran Standard. Terpstra åbner. Her lukker han op rigtigt for alvor. Niki Terpstra, Paris-Roubaix-vinderen. 150 meter. Tour of Qatar-vinderen. Standard prøver at svare igen. Terpstra presser ham ud. Det bliver Standard. Han vinder. Ian Standard for andet år i træk. Sidder alene i, 40-50 kilometer med 3 fra Etix Quickstep og ender med at tage stikket hjem. Det er et helt fantastisk resultat af Ian Standard. Ja, det er det. Godt løst på alle mulige måder. Fysisk, taktisk.